Jeg hedder Melanie, og jeg er seksualunderviser for Sex og Samfund. Og jeg er her i dag for at vise, hvordan man bruger og kan lave en slikkelappe. Og I tænker sikkert, hvad fanden er en slikkelap? Og en slikkelap, det er et redskab, som for eksempel er den her, som man så bruger, for eksempel hvis man som kvinde i et lesbisk parforhold, eller som single selvfølgelig, gerne vil dyrke oralsex, så kan man sætte den her på. Og hvis jeg lige kan lave sådan en lille vagina, så kan man sætte den her på, og så slikker man. Den kan også bruges til, rimming, som der er det, der hedder, når man slikker numse eller røvhul, hvor man så også bare sætter den på og slikker. Og den her, den er med smag, den dufter dejligt af mint, og så kan man få den i alle mulige varianter, fra chokolade til bær og banan og jordbær. Men jeg skal vise jer, hvordan man laver en, og der kan man bruge et kondom, eller man kan også bruge husholdningsfilm, hvor man så bare klipper et stykke. Men ved kondomer, så tager man kondomet og åbner det, og så ruller man det hele vejen ud. Yes, sådan her. Goodie. Og så tager man enden, hvor der er den der lille ring på, og den klipper man simpelthen helt af med en saks. Yes, sådan der. Yes. Så har man bunden. Det samme gør man op i toppen. Og der er det nok rigtig godt at lige tage et lille stykke efter selve reservoiret eller dutten. Og lige klip. Yes. Så har man sådan en cylinder. Og den klipper man simpelthen midt over. På midten. Og hele vejen igennem. Yes. Og så ender den ud med at se sådan her ud. Så den ligner næsten den anden. Og den sætter man jo som sagt bare over. Eller det kan også, nu kan vi lave et numsehul. Sådan her. Og så er den ellers klar til at blive slikket. Og slikkelappen, den beskytter så selvfølgelig mod sexsygdomme, men ikke graviditet. Men det bliver man heller ikke, når man bruger tungen. Så værsgo. Og det er jo helt vildt smart, hvis man kan få det med smag, for eksempel kondomer. Fordi så er det jo lidt ekstra lækkert. Men det var det, jeg ville vise jer. Hej hej.